10 for 1. Gratulationer fra højre og venstre og heroppe på sejrsgangen. Ole U. Der er Dagerberg-grænsen. Efter 8 verdensmesterskaber, 4 individuelle, slutter Ole Olsen karrieren om en uge. Rakkerliv, det er forbi. Han skal ikke længere sove i kabinen her. For Ole Olsen er det helt naturligt at stoppe nu. Jeg kan ikke have mere at gøre med, fordi jeg ikke kan vinde mere. Er det John Christensen? Sandskov? Nå, kan du høre, det er Bøjle fra Haderslev. Ved du hvad, jeg vil gerne stille dig en lille forespørgsel om jeres løb, vi skal have derovre. For vi har jo en juniorkører her i Haderslev, det her Ole Olsen. Han har jo aldrig været nogensinde derovre at køre. Og det er jo ikke så let at være juniorkører. Og nu har hans far lovet at ville køre ham derovre. Nå, I har dem, I skal bruge. Og vil du da ikke godt prøve, om du kan hjælpe os der med? For når vil du ringe til mig om cirka 10 minutter, det er knæ med pænt af det. For går han nu hen en gang og bliver verdensmester, så tror jeg altså ikke, at han kører på Sjælland, hvis ikke han får lov til at køre. Vil du prøve at ringe til mig? Det var knæ med pænt af det. Det skulle du forløbe have tak for, John. Tak. Ja, det er et par dage siden, Kaj. Ja. Du har ringet op, det kan du huske. Vi er jo stadigvæk så over og så langhåret og så slank. Nej, det er jo bare fint. Men det er jo sjovt, for det får jeg en til lige pludselig at komme 18 år tilbage i tiden. For jeg kan huske lige nøjagtigt, at jeg får det anmeldelse. Yeah. Og jeg var i læge herovre ved Henriksen og Skrøl. Yeah. Og jeg kom rendende om til det, da jeg får den retur til. Nej, du skal ikke dog køre det, for et afslag og sige til ham, kan du ikke lave noget ved det? Så ringede du til ham, og jeg glemmer det aldrig, vi sad her, og Tut, hun lavede kaffe til os. Yeah. Vi nåede hurtigt og fik en kop kaffe, og så ringede han. Yeah. Det er også lige meget, Kaj, sagde han, havde det med herovre. Men det bedste af det hele, det var at køre over vandet hele for dig, for der havde du så til ham. Han vinder alt. Yeah. Så det var bare fint. Med sine verdensmesterskaber har Ole Olsen givet speedway-sporten et lift. Mange unge er begyndt at køre knallert speedway på grund af Oles succes. Men al begyndelse kan være svær. Selvom Ole Olsen har kørt de fleste af sine løb i England som professionel, har han altid været glad for at præsentere sin sport i Danmark, som her på Ribe Kommunale Ungdomsskole. Kom ind for at kigge sig, som de siger. Se, du skal holde, nu skal jeg lige vise dig noget, et lille trick. Prøv nu at se, hvordan han holder på gashåndtaget der. Ikke godt? Nej, det er nemlig ikke rigtigt. Nu skal du se. Det er, at man den måde... Se, du holder sådan her på gashåndtaget, ikke? Og det gør, at når man så kører på cykel, når du så er midt inde i svinget her, så sidder du hernede på siden af, når vi ikke kan komme til at give gas på. Derfor der holder man sådan her på. Håndledet er faktisk sådan ret knækket. Man holder sådan, at i det øjeblik, man så er fuld gas, ikke? Så er håndledet helt lige på cyklen, så kan man. Og så midt inde i hjørnet her, det gør, der kan man slå helt af for og give fuld gas igen. Kan I se det? No problem, som de siger, over på den anden side. Hvad siger du? Ja, første gang, du vandt dit verdensmesterskab, hvordan føles det egentlig? Jeg har tit tænkt på, og mange tror nemlig, at det allerførste VM, man vinder, godt, det må bare være det bedste. Men det føler jeg nemlig ikke var. Og så tror jeg nok, at så kommer der noget ind i en, som man siger, nu er jeg altså godt bevis for dem, at jeg er god nok til at være verdensmester. Det var ikke bare lige held, at jeg vandt det der. Og så kommer det, at man ønsker at kan vinde et til, og det bliver så meget mere ved. Og der kommer Ole Olsen i spidsen igen. Men Major kommer det en fantastisk forkamp mellem Ole Olsen og Ivan Mader i øjeblikket. Ole Olsen fører. Men ja, han holder føringen. Og ved at lægge afstand ned til Major, det kan gå hen og blive det helt store for Ole Olsen. Hvis han fortsætter at holde ovenikøbet her, bliver Major overhalet af John Lewis fra England, som de måske kan høre på de 100.000 tilskuere. Men sikker føring til Ole Olsen i øjeblikket. Det her, det er en af de første pokaler, som Ole Olsen han vandt. Det var 1963, for 20 år siden, og man kan jo roligt sige, at der er kommet flere til. Din mor sagde i sin tid, at du skal bare køre dine pokaler hjem, så skal jeg nok puste dem. Gør hun stadigvæk det? Nej, det er hun altså holdt op med, Kurt. Det er sådan, at det er blevet til nogle stykker. Der er cirka over 650 præmier. 650? Ja, altså præmier af forskellige slags. Jeg har vundet en del vaser, så nu er også i Østlandet krystalvaser.
du ved, en masse præmier og medaljer, FIM-medaljer og så videre, ikke også? Ole Olsen sætter altså pris på sine mange medaljer, men hvad får han ud af så meget metal? Jeg synes, det at man har kørt dem hjem og pokaler, det er sådan set noget, der er med til at minde om nogle af de tider, du har haft over præmie og så videre, ikke? Og de glæder, det har været ved det, det tror jeg, det kan man aldrig nogensinde tage væk. Man kan også se mange af de små gutter der, når de kører knallert speedway og sådan noget, ikke? Og får sådan en pokal, det er jo flot at komme hjem og vise den. Og jeg synes også, det er ligesom det der med til at give lidt, for det er jo faktisk et stempel på, at man har vundet noget, ikke? Som knægten, han kan stå hjemme på hylden, eller som jeg har her, ikke? For se mange kan for eksempel komme her, ikke? Og de tænker, at han har været verdensmester eller hvad, men når man ser sådan en stak pokaler og sådan noget, ikke? Så kan man måske godt sige, hvad er han, der er alligevel, han har vundet et par stykker. Man tror måske knap, det var så meget, ikke? Og det er sådan noget, der ligesom også er en selv, der er med til, at det har været interessant. De unge på banen i Vojens kører for at blive en ny Ole Olsen, men har Ole selv i det hele taget kørt knallert speedway? Aldrig. Fordi dengang jeg tog til England i 1967, er det et par dage siden. Men der var ikke noget, der helt knaldet speedway. Det er noget, der er kommet igennem det, at jeg blev verdensmester første gang i 71 på speedway. Så var ligesom om, den fik et godt lift op af sporten der. Og så omkring 73, tror jeg, der begyndte det der knaldet speedway at komme. Og det har så udviklet sig til i dag, at der er over 36 hold i Danmark. De kører ligesom i divisioner. De kører i 1., 2., 3. division, og man kører mod hinanden klubber. Og det er jo ret stor sport efterhånden herhjemme. Og vi er sådan set det eneste land i verden, sammen med svenskerne nu, der har den der knallertsport. Og det har været med til at afføde sådan nogle gutter som Tommy Knudsen, som I kender ikke så langt her fra Skærbæk af, som jo starter på knallerne, ikke? Og har været Danmarks mester og juniormester og europamester, han været under 21 år. Så det er virkelig nu der er kommet ud af det knaldersport. Men jeg har aldrig, jeg prøver at køre nogle gange, men de kører fremme hele tiden, så det er holdt op med. Det er nemlig svært at køre på sådan en, som man lige regner med. Og så er det, når man kommer op i min vægt, og jeg er lidt tungere som sådan en gut på 12 år, så kan han ligesom håndtere en lidt bedre. Men jeg synes sådan set ikke, det betyder det så helt store der, fordi du starter også i 500 kubik som junior kører, så vi er ikke også. Men knallerne er selvfølgelig med til at give dig nogle ting. Ja, da. Han var jo ikke et hak bag nogen andre. Jo. Han har da også prøvet at låne den knallert, hvor han vidderlig ikke havde ret til at låne den knallert. Men bagefter er vi jo kommet til at se det fra et andet synspunkt. Fordi han kunne jo simpelthen ikke holde ud, uden han måtte absolut prøve den knallert. Og det havde han jo luret som bydreng der, at den mand, der stillede den knallert der, det var jo en, der var inde og få sig et par håndbajer sådan hver eftermiddag der efter fyraften, eller efter hans arbejdstid. Så det var altså noget, I måtte tale med ham om? Ja, ja, det blev det så galt, at han opdagede skam. Men jo, for han har jo nok kørt lidt for lang en tur, jo. For det var jo meningen, han ville sætte den tilbage. Det var ikke meningen, han decideret ville stjæle knallerne. Har vi bare kørt en tur på den? Og så kom politiet måske ind i billedet? Og så kom politiet ind i billedet, ja. Er det rigtigt, som din mor nu har været inde på, at du var på vej ud i et skråplan? Ja, det kan man sådan set godt sige, Kurt, at man var kommet lidt på skråplan. Men det kan sådan set være held i uheld, tror jeg, det har været. Fordi at der var jo ikke for mig at slå det sige med derhjemme. Og det, der jeg kom hjem og spurgte af, om jeg kunne få en motorcykel, ikke? Og det var ikke lige de store penge. Der var dyr sådan en. Men jeg tror, at de fik snakket lidt sammen om det, at jeg kunne måske komme ind i et andet miljø og få en interesse. Og jeg tror, at det var med til at gøre, at jeg fik lov til at køre i det hele taget. Vi var da kede af det og gjorde ham klart. Jeg husker så tydeligt, for vi skulle jo også over på politistationen, eller hans far skulle over på politistationen sammen med Ole. Og der sagde hans far til ham, og det ser I ham endnu, tror jeg nok, han kan huske. For, altså i Ole, for han sagde hans far til ham, det er en tung gang, det her, Ole. Og de ord, dem har Ole før sagt til os, at de ord, det er dem, glemmer han aldrig. Der var lidt med, at politiet blev ret kraftigt involveret. Vi var nogle stykker med til at låne noget benzin og knallert og så videre. Og
Helt er klart, det har ikke været de bedste baseregange, vi har haft det år. Så man var ligesom lidt lettet, da man kom af vejen med det. Og det var faktisk dejligt at se, hvordan at motorsporten det vendte hele det billede for mig. Så lige, at lige pludselig, der var alt det der, det var væk. Fordi jeg var sådan lidt interesseret i det tekniske det, og motorcyklen og det. Og så kom jeg ind, og jeg fik andre kammerater, helt andre kammerater. Og det har bare været, jeg har ikke kigget tilbage siden. Hvad tror du, der var sket, hvis du ikke var kommet ind i Speedway? Jeg tror du så, du kunne have måske ind som kriminel? Det er jo svært at sige, hvordan. Ej, det tror jeg ikke, da, fordi at, jeg tror ikke, det ligger så meget ved kriminel. Men du ved, altså det er klart, det kunne da godt have rent på nogle ting, og det var i dengang. Og det skete jo hurtigt, det gør det også i dag. Mange mennesker, jeg mener, det er meget vigtigt, at man har noget at gå op i. Så må jeg kun takke med ens forældre for, at de har kunne se, at det var vigtigt, at man havde den der gulerod derude, der skulle noget til, som kunne optage ens interesse og fritid. Og sporten gav Ole Olsen en god beskæftigelse. Hoppe blev senere til arbejde og en vis indtjening. Sådan bor Speedway-mesteren i dag. Ole Olsen tager til England, følger drømmen han har drømt. Følger sine enkle ønsker, tjene penge og blive berømt. Her i Danmark gælder reglen, ikke tro at du er noget. Ole Olsen måtte rejse, hør nu hvordan det er gået. Rigtig skål for Ole Olsen, du er menneske hver en dag. Ole viste helt alene, hvad en viking virkelig kan. Ole tog sig hjem til Danmark, han havde været langt omkring. Viste at han var den bedste. Så. Kan du puste den her? Så pusser det Jakobs cykel her. Se her, Tom, pusse ned hende. Kom. Ja, det er jo godt der. Er den i orden, Jakob? Ja. Se, går du hen. Kan du pusse den der? Tom, pusse derovre. Ja, det er jo godt. Har du spændt hjelmen med det? Ja. Må jeg se. Det er jo godt. Så kører du. Se, så skal far holde dig, mens Jakob starter. Sønnen Jakob på 10 år er også interesseret i motorsport. Her satte han afsted på en motocrossmaskine. Skal han køre speedway som far? Ja, altså det er speedway. Jeg selvfølgelig vil ikke holde ham tilbage for at køre speedway, men altså hvis han kører et eller andet inden for motorsport, det vil jeg da heller ikke. Det skal han sådan set selv have lov til at bestemme, og hvad han har lyst til. Men jeg vil overhovedet ikke skubbe på mig noget. Jeg håber, at han dyrker noget sport. Af en eller anden art, det går. Men kan det godt være svært sådan ligesom at være søn af Ole Olsen? Vil det ikke være meget nemmere, hvis han begynder at dyrke noget andet badminton-fodbold? Jo, altså han spiller jo også badminton og fodbold med knækken og hop, men altså, det er da klart, at det jeg mener også selv, at du ved, jeg er lidt bange for, at det vil være Ole Olsens søn jo. Han har vel aldrig sådan, hvad skal man sige, få ro til at lære de fejl og ting undervejs, uden at nogen rigtig opdager, hvem han er. Det vil altid, forventningerne vil være der, det vil være lidt hårdt på ham, tror jeg. Men altså, du ved, derfor sådan set skubber jeg lidt på ham på motocrossen, så han kan gå derover, fordi det er jo ikke mit område. Og det er ligesom, at det kunne virke lidt anderledes, tror jeg. Det er lidt andet presset på en anden måde, mere udholdenhedsløb og sådan, ikke også? Og det vil altså være nemmere, hvis han kommer til at beskæftige sig med andet end speedway, altså? Det tror jeg, det vil være i første omgang, så kan han altid slå på det, håber vi. Det ved man jo aldrig. Hvad? Nå, det er jo noget lidt andet end speedway det her. Det er jo faktisk motocross. Vil det sige, at du sådan set ikke skal være speedway-kører ligesom din far? Ej, jeg ved det ikke rigtigt, men min far han siger da, jeg nok ikke bliver det, men altså, det tror jeg da selv. For knægtene her er der ingen tvivl, Ole Olsen er deres helt. Men nogle af dem drejer måske lidt for kraftigt i gashåndtaget. Det ser jo ret så dramatisk ud. Hvad skete der egentlig, du? Baghjulet kom ind mod mit ben, så vælte det.
Er det første gang, du styrtede? Nej, det er vist anden gang, jo. Mange af kørerne har helt klare mål, som Ole Olsen havde i sin tid. Jeg kunne godt tænke mig at blive Danmarksmester. Nå, det kunne du godt. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Hvad er så gør for, at det mål det går i opfyldelse? Ja, det vil jeg da gøre alt for. Og det kræver en masse interesse. Og der er ikke ret meget fritid til års, når man først er færdig med det. Ja, hvor meget tid bruger du egentlig på det her? For nu kan jeg forstå, at du bor i Kolding, men kører for Vojens. Det er jo temmelig langt alligevel, hva'? Ja. Nå, men det er fordi, vi er sønderjyder, og så synes vi, vi hører til hernede. Så, men altså, der er ikke noget fritid til års, når man er færdig med det der. Altid går med at gøre rent og pusse. Kan du ikke nogen gange være lidt bange for at køre speedway? Nu har vi jo set et styrt her, og jeg tænker på, hvor mange gange har du egentlig selv været blandt ind i et styrt? Ja, jeg skal nok have været nede og ligge 10 gange. 10 gange? Ja, men altså, når man lige har været nede og ligge, sådan, så lukker man altså lidt ned, før man går ind i sving igen. Så skal man sådan lige ruste det af igen, når man lige har været nede og ligge. Sjøsten står forrest, men Ole Major kommer ind om Ole Olsen. Ole styrter! Ole Olsen er styrtet, ligger stille over ved barrieren. Forhåbentlig ikke sket noget alvorligt. Ja, i speedway kan man blive ramt af uheld. Det har manden her, Tommy Knudsen, prøvet. Han er klubkammerat til Ole Olsen i Coventry i England. Mesteren Ole Olsen har lovet at hjælpe ham. Men hvordan kender han egentlig Ole Olsen? Særligt i år har vi lært hinanden at kende, fordi vi bor sammen i England. Og Ole, han er en mand med temperament. Og det kender jeg en del til, for det er tit, hvis jeg kører et dårligt hit, så kommer han hen og giver mig en skideball eller noget. Jeg siger, hvorfor kørte du ind i banen? Du skulle have kørt længere ud og sådan noget. Og det er også godt på den måde, altså, så det er nok den bedste måde at lære på. Men er det med at presse sig selv og måske en anden, det kan jo godt være forbundet med en vis risiko. Hvad er der egentlig sket med dig i den sidste, i de sidste måneder, har du været skadet? Ja, altså det er 9 uger siden, der styrte jeg i Coventry en ligamatch, så der brækkede altså min arm 2 steder. Og så brækkede tommelfingeren og sprang et lægebånd. Og tommelfingeren, den er ret stift nu lige, og den bliver ikke 100% igen. Men altså, den er god nok til at køre. Det ser ikke særlig pænt ud. Tør du virkelig at løbe den der kæmpe risiko? Ja, altså, det er ikke noget, jeg godt tænker på til daglig. Men det er der er til, man lige tænker på. Altså, det er godt nok lidt farligt. Men det må vi tage med. Og så farligt er det der heller ikke. Nu Ole, han har kørt professionelt i England i 18 år, og han har brækket sine skuldre og ben i 18 år, og det er jo da. Det er jo risiko ved alt sport. Ja, Ole, på sejrskammen her har du jo stået nogle gange. Nu ser du her måske for sidste gang, hvem ved. Hvad er egentlig recepten på den succes, som du nu har haft? Ja, altså, nogen recept, eller vel ikke, man kan direkte komme med, men jeg føler, at det, der har drevet det for mig, det har været den der vilje til at ville vinde. Jeg har simpelthen ville stå øverst på sejrskammen, og det tror jeg, det har været med til at kunne gøre mange af de ting, jeg har gjort. Men hvad er det for en vilje, du? Ja, viljen altså, det man skal være desperat nok til at ville vinde, ikke? Og det skal kun dreje sig om at vinde. Det er sådan set det, der tæller, og det er det, man mange gange måske føler, at nogle af de unge ikke har lige det sidste, fordi det er flot at være med også, og det, men det føler jeg ikke det. Jeg føler, man det drejer sig om at vinde. Hvad tror du egentlig er forklaringen på, at de unge mennesker ikke er så desperate, som du måske har været? Jo, men det tror jeg også, der er mange, der er, men altså, der er også nogen, der ikke er det. Jeg ved så ikke, om det er det miljø, man har, og så videre, ikke? Og i dag, det er jo ting, man vejer op, og hvad man kan få ud af livet, og så siger man selv, jamen, jeg synes, det er udmærket, hvad jeg får, og det er jo også acceptabelt, det må man ikke. Men hvis man er til tops inden for sport, og når jeg snakker om VM og verdensmesterskab, ikke? Og så må man altså bare satse på det, der betyder noget, og det er etteren. Nu siger du satse, men der kan også være en vis fare i, at man er for dumdristig, altså at man har gashåndtaget lidt for meget i bund i et sving. Ja, som jeg altid har sagt, man skal bruge hovedet før gashåndtaget. Men gashåndtaget skal bruges rigeligt også, men det skal knoppen også, så det er også vigtigt, det er da rigtigt. Man skal ikke udsætte sig selv for større risiko, end det er værd jo. Og en af de ting, der er med til at mindske risikoen, det er sikkerhedsdragten. Den bliver prøvet af en elev fra Ribe Kommunale Ungdomsskole. Sikkerhedsdragten, den er jo brandsikker. Sådan, ja. Og vi får lige lynet op. Sådan, og vi får lynet ned her. Således.
Ja, og vi trækker lige benet lidt op. Yes. Og sådan. Så kan I se støvlerne her også. De ligner jo også meget almindelige støvler faktisk, men bare den ene her, den mangler hælen nede under. Fordi det er sådan, at det er den, vi lige sætter ned på benet på jorden, når vi kører ind i svingen. Og der har man sådan en speciel slæbesko her, som man sætter ned under. Den er ret noget meget, meget hårdt, der er belægning, der er lagt ned under. Og så ligner den sådan ligesom en båd i det, sådan at man ikke, der, foden hænger fast i noget. Ikke? Og der kan I se her sikkerhedsmæssigt, der er der sådan nogle lagt ind i også her for at, at beskytte skinnebenet. Prøv at se, kan du ikke være i den der? Nu skal vi lige have den her op igen, må vi lige se. Se den, og der er lynlås bag i her, så ligesom man hurtigt kan få, få den af, hvis der sker et eller andet, uden at man skal trække i, i det ene eller andet. Kan, hvis du bare står op, så er det, yes. Og der kan det sige, at hvis I skal have sådan en styrthjelm en gang, så er det nødvendigt, at man får en, der passer ordentligt. Og helst er det en glasfiberhjelm. Der er visse hjelme, man ikke må køre med. Men glasfiber, det er den specielle, som kan bruges inden for banesporten. Og det skal være en hjelm, der passer også nogenlunde på hovedet. Eller den skal passe rigtigt, og det skal jo sørge for, at den er ordentligt stropper til her. Så lige så den ikke falder af. For der er nogen, de får jo hjelm med, der er alt for stor, fordi man lige klemmer på ørerne eller frisyrerne. Ikke? Men det er faktisk en livsfarlig hjelm jo, fordi i det øjeblik, der sker noget, han falder af, så ryger hjelmen jo lige af ham med det samme. Så det er for at sørge for, at de har en ordentlig hjelm. Prøv nu at dreje det om en gang. Han er ikke pæn. Der er lidt længere røv i her, men det er jo ikke at gøre ved. Skal vi ikke klappe ham en gang, nu han har fået udstyr på? Det er jo godt. Den er fuld hak. Kæden her har bragt Ole held. Han fik den engang foræret af en ældre dame. Jo, så kører Ole Olsen ofte i samme dragt og i de samme støvler. Ja, det kan være for eksempel, du ved, hvis jeg kører med et eller andet på, og min gamle lægedragt, som jeg har vundet 4 VM'er i dem, de bliver hævet frem, når man føler, nu er der bare, altså nu skal du til at vinde det der igen, og det føler kan vinde, og så skal man i det gamle tøj igen, og de gamle støvler og sådan noget, og man har haft held i dem, ikke? Og der har ikke været noget, og det har lykkes for dig, så det føler man, det er dejligt at på igen. Så er der nogle gange, hvor du ligesom ikke bruger din gamle støvler og din gamle dragt. Hvad skyldes det så? Jo, det er fordi, at så igen føler man, at du kan ikke blive ved med at vinde det hele. Det er ikke sådan, at man bare kan tage det på og sige, nu vinder jeg, fordi jeg det på. Du må ikke misbruge det jo. Det skal være sådan, at du har det til nogle gange, og så har du sagt tak for de gange, du har vundet. Det skal ikke overdrives. Men der er noget, du ikke selv bestemmer. Det er for eksempel, hvilket rygnummer du skal have på. Nu er det nummer 13, vi har her. I det øjeblik, hvor du får det nummer, hvad gør du så? For det er jo ikke særlig heldigt, er det? Nej, det er der nogen, der siger det. Nogen siger, at 13 er heldigt. Og mit lygtal, det er 7. De siger, at 7, 9, 13, det skulle ligne hinanden. Men jeg synes aldrig rigtigt, at jeg har haft noget held med det. Så jeg har sådan en lille trick, så jeg laver. Du ved, jeg plejer gerne at rive sådan en lille stykke isolerbånd af her. Og så sætter jeg lige den imellem her. Så står nemlig 1,3. Så kan det ikke gå helt galt. Og der er det også vundet løb med det. Den blå bog der, den har egentlig betydet en hel del for dig, Ole. Jeg ved, at som topidrætsmand, der er man nødt til at gøre en hel del ud af, at man er i balance med sig selv. Det har været en slags holdpunkt for dig. Hvad har den egentlig betydet for dig? Ja, det er jo sådan, at, Kurt, at jeg igennem årene, du ved, har fundet ud af en masse ting, som du sådan set ikke har tænkt nærmere over. Men så engang kan jeg huske for en del år tilbage, kom jeg til at tænke på, at det er jo grundet mærkeligt, at jeg kunne have sådan nogle gode løb samtidig, og så løb, der var knap så gode. Det har været meget typisk for dig egentlig. Ja, det var sådan, du ved, at man kunne ligesom sige til sig selv, at det var da mærkeligt, at man ikke lige kunne komme helt derop, hvor man var en dag. Man kunne slet ikke putte en fod forkert, som man siger. Og der kom jeg så til at analysere lidt af de gode dage her, og der fandt jeg ud af nogle ting, som jeg så har skrevet ned her. Jeg fandt faktisk ud af, at de dage, hvor jeg ligesom kunne vende det hele, og alt gik rigtigt for mig, det var de dage, hvor jeg faktisk glemte mig selv. Og det er derfor, jeg sådan føler, og kommer så til at tænke på, at vi har to identiteter inde i vores selv. Forstår du? Jeg kalder det mig selv 1 og mig selv 2. Mig selv 1 og mig selv 2? Ja, altså forstået sådan, at 1'eren, det er den, som der siger tingene og forstår tingene og så videre, hvad vi skal. Men 2'eren, det er den, der udfører jobbet. Altså det er hele muskelsystemet og så videre, ikke? Og køre på motorcyklen. For det er svært at forstå, at jeg kan køre rigtig godt på motorcykel en dag, men ikke kan næste dag. Du kan ikke sige, at nu kan du pludselig ikke køre mere. Det er noget andet, der påvirker dig. Det er den mentale side af sagen. Og det er den, jeg kalder 1'eren. Og derfor har jeg fundet ud af, at det er nødvendigt, at man kan styre de to ting der. Og der kommer Ole Olsen i spidsen igen.
Det er sådan en balance, du skal finde imellem etteren og toeren, således at, toeren den kan få ro til at udføre opgaven. For eksempel kan man komme på en bane, og jeg hører mange af dem sige, åh, det er en dårlig bane, og der er et stort hul nede i det ene hjørne dernede. Det siger jeg aldrig nogensinde til mig selv, fordi det er etteren, der allerede påvirker dem ved at sige, at nu skal I lige passe på dernede, og så kan du ikke rigtigt. Jeg plejer gerne at sammenligne det med, når jeg for eksempel snakker med Tommy eller noget om sådan noget, at hvis du tager en planke og lader den på jorden, den er 10 meter lang, og så sagde jeg til dig, nu skal du rende en tur derhen af, så kunne du garantere, at rende og gjorde ved at pjat og sådan noget. Men hvis du så lige hævde den 3 meter over jorden, og så sagde jeg, prøv så at rende hen af den igen. Så var du godt med at komme til kniv. Så var det så sådan, for lige pludselig siger etteren nemlig til dig, du, nu skal du passe på, for du kan godt gå hen og falde ned, men det vidste du ikke kunne derned, derfor kunne du rende fint hen af den. Hvis du kan styre etteren, det vil altid være dommer over ting, du laver. Det vil altid sige til dig, at det var bare at ringe det der. Nu skal du altså passe på, og er nu sikker på, at du har orden i det der, og så videre. Det er den, du skal have væk, og det er det, jeg mener med, at man faktisk glemmer sig selv. Ved at du glemmer dig selv og tænker kun på nuet, der opnår du bedre resultater. I mange år har Ole Olsen ustandsligt været på farten rundt i verden, og imens har Torben og Jakob været hjemme hos mor i hjemmet ved Fredericia. I de sidste 17-18 år, der har du kendt Ole, og en stor del af den tid, der har du måtte være alene med dine børn, mens han har rejst verden rundt. Hvordan har det egentlig været? Ja, altså jeg vil godt sige, at det har været lidt svært en gang imellem. Nu, især nu i de sidste 5 år, hvor vi har fået Torben, og jeg har begyndt at gå i skole, og der har jeg jo ikke kunnet komme mere rundt på hans rejse om at blive herhjemme og sørge for børnene på skolen. Jeg vil godt indrømme det. Har været lidt svært ind imellem, men det har været vores tilværelse, og så har været man indrettet sig efter det. Du har altså måttet stå for børneopdragelsen i meget høj grad? Ja, faktisk. Hvis der var nogle problemer, det er mig, der har måttet klare det, hvis Ole ikke lige har været der, hvor jeg har været alene om det. Men det har måttet gå nogenlunde godt, synes jeg selv. Jamen, hvordan har det sådan været at være gift med en stjerne, altså en, der har været kendt og så videre? Det har jeg faktisk ikke tænkt så meget på, lige det en, at han er kendt, men det er mere det, at der sker så meget omkring en ret tit. Hvad for eksempel? Med pressen, at det skal være her og nu, hvis der skal ske et eller andet, og man kan ikke rigtig planlægge sit familieliv, men det er noget, vi har til gode. Har farmand ikke været hjemme, har børnene ofte fulgt ham på tv, som her, hvor børnene ser ham i en af triumferne. Måske ikke noget at sige til, at Ole er træt af at være så meget hjemmefra. Det kan man faktisk godt sige, men jeg er mættet af det, fordi at jeg føler, at jeg kan ikke få mig selv hisse det op, hvor jeg bør være op for at kunne vinde. Og ved at jeg ikke kan vinde, der er det ikke så interessant for mig mere. Selvom jeg faktisk får de samme penge, og mange gange flere penge for at køre, jeg får jo tilbud om at starte og så videre, om penge jeg ikke kunne få for, ja, bare 15 år siden, der fik jeg 1500 kroner for at køre et løb, i dag får jeg 20.000, ikke? Og det, og dengang, der var det bare, også det, der drejede sig om, det var at vinde, ikke? Og det er det samme i dag, at hvis ikke jeg føler, at jeg kan vinde, så har jeg ikke lyst til at være med. Ole Olsen med den røde hjelm har for nogle uger siden kørt sit sidste løb i Danmark. Det skete på mesterens egen bane i Vojens. Det blev her til alt i alt 40 løb. Men nu kører Ole Olsen på en af sine sidste omgange, og om en uge er karrieren helt afsluttet med det sidste løb i England. Spørgsmålet er, kan Speedway-centeret i Vojens klare sig uden Ole Olsen? Det tror jeg da bestemt, vi kan. Og Oles navn uddør jo ikke, fordi han holder op med at køre. Men hans aktuelle PR-værdi for firmaet er selvfølgelig dalende, det er klart. Ja, han kommer til at tænke lidt på, det er blevet en anden situation, når man skal stå herude og kigge ind på dem, der kører rundt derinde. Det har jeg gjort i nogle år, men det er sådan lidt mærkeligt. Og alligevel så tror jeg alligevel, det glæder mig. Jeg tror, jeg har så meget andet at se frem til, som gør, at jeg kan få ligesom en ny udfordring.
Ja, George, nu står jeg endnu, inden så længe. Nu var det ikke så længe mere, inden det er slut det hele. Men jeg føler alligevel, at det er ret vigtigt, at man holder god træning. Så det vil jeg da fortsætte med en del. Men det er klart, at det mere form, du kan beholde, så det mere, du kan øve på dit arbejdsplads. Det er nemlig. Du har en almindelig arbejdsplads, ligesom hos andre. Du har lidt mere film i her. How many, George? 10. 10, is it? I'm 5 behind. Oh, jeg tror, jeg får tunge dem. Det må være nok. Det er sådan, at du får for meget vægt på, du ved. Ja. Men nej, det er godt. Det er sundt. Ole Olsen har mødt mange mennesker, også uden for speedway-verdenen. For eksempel er han ivrig jæger, og det er hans plan, at han vil gå endnu mere på jagt, når der bliver mere tid til overs. Det er meget godt, Gudde. Ja, det er mig. Det er en god dag. Det er dejligt, når man kan se så meget vildt, du. Og så få et stykke med hjem også. Ja, Marco, han var jo også god i dag, du. Hva? Du kan bare... Det var godt. Ja, det var dygtigt. Det var bare dygtigt. Skal vi ikke gå ind og få en kop kaffe? Jeg har faktisk mange, mange venner, men jeg har få rigtig gode venner. Og det er de rigtig gode venner, der betyder noget. Fordi mange, mange venner, de sorterer nok sig selv ud, det er du ret i. Og det vil jeg sådan set lade være en selvjustits, således at de kan sortere sig selv ud undervejs. Og der kan jeg bare tage dem og sige, om det regner jo med, at det var sådan. Men de virkelige venner, som er meget tæt på mig, og de ved, de vil være der altid, for de har været der, hvor jeg har haft nedgang også, for det har jeg også haft i min tid. Du kan ikke køre 18 år som professionel, og så aldrig nogensinde have nogen nedgang. Men i hvert fald en speciel tak til jer alle sammen, på grund af, at... En epoke er slut, der skal sættes punktum for 21 år som speedwaykører. Og det gør Ole Olsen på Sluk Efter Kro ved Haderslev. Venner og forretningsforbindelser er inviteret, og her fortæller Ole Olsen om sine fremtidsplaner. Han vil til at sælge biler. En ny epoke i Ole Olsens liv er indledt. Sponsorer, som jeg har haft igennem de mange, mange år, som har været trofaste. Jeg føler, at jeg har mødt mange store forretningsfolk verden over, som faktisk er self-made. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Det er sådan, at jeg føler, at det er noget, man selv kan lave sig til. Og man kan arbejde. Selvfølgelig er der erfaring inden for erhvervslivet, som du lærer undervejs og sådan noget, ikke? Men jeg har alligevel så mange rundt om mig, at jeg kan spørge til råds og så videre. Jeg tror, jeg kan snuppe det op, og jeg har jo også haft lidt med forretninger at gøre igennem de sidste 8 år. Men hvorfor ikke bare holde op med at arbejde og slappe af og nyde livet og leve af pengene, som du nu har kørt ind? Nej, det tror jeg ikke, du. Fordi det er jo sådan, at man... hvad skal man sige? Du har... ting i livet, som du vil. Jeg tror, det er vigtigt, at man har noget at stå op til om morgenen, således at man siger det selv. Ved du hvad, nu skal du noget, du har noget at glæde dig over. For arbejde, tror jeg, er en af de største glæde, vi har. Og det er vigtigt, at man siger det selv. Nu skal jeg altså ned og lave noget dernede. Og op og i gang med det. Og det tror jeg, det betyder uendelig meget. Så derfor kunne jeg overhovedet ikke, mig som har været så aktiv og fart verden rundt i alle de år, nu lige pludselig siger dem selv, nu skal du bare ud i fiskvejret, og det kunne jeg ikke holde ud. Moin. Hey Ole, kom lige tilbage. Det var bare for, inden du løb helt ud af billedet, så ville jeg spørge, om du ikke kunne være med til at lægge op til TV Syds næste indslag ved at sige noget i retning af, det er noget usædvanligt dejligt kød. Hvor har du det fra? Altså, jeg skal sige det. Ja. Det er vel nok. Det er noget usædvanligt dejligt køb, hvor du er det fra, men det kan jeg ikke rigtig se, hvad det er noget med mig at gøre. Men held og lykke med udsendelsen, du, og TV.